Solen leverer en masse gratis energi, så hvorfor ikke udnytte det med Dansolar? Et nyt patenteret dansk fremstillet produkt. Når solens stråler rammer solcellen, sørger den for, at luften opvarmes, hvorefter den blæses direkte ind i boligen. Med termostaten opnås en passende og regulerbar temperatur. Den varme og tørre luft affugter din bolig, skaber et bedre indeklima og forebygger samtidig skimmelsvamp. Solfangeren kan monteres på væg og alle typer tage. Uanset om man vælger at placere Dansolar på væg eller tag, er den let at montere. Efter montering fungerer Dansolar som en selvforsynende enhed. Den indbyggede solcelle leverer den nødvendige energi. En trådløs og brugervenlig termostat gør det samtidig muligt for valgfri placering. Få et sundt indeklima og spar samtidig energi og penge på din helårsbolig.